Anna! Hvad var det der, så kaste ind på modden med? Kaster bare med hans. Hvad var de andre modder? Må de sende op. Næste kamp på modde 1 er Danilo Hoffmann mod Salim Amini. Ja, præcis. Der begynder, ikke? Ja, ja, begynder. Jeg ser det godt, at jeg ser det godt. Jeg tror, at jeg selv skal bedre ind og holde mig.